rädd kufisk. Hvad så, ostehoveder? Det her, det er Salem og Hjalte. Og vi er glædet os til at lave den her video i dag. Vi følger som altid med i ostenes verden og alt det, der sker. Og i dag vil vi lave en hurtig reaktion på en video, som der har fanget vores opmærksomhed. Salem, vil du ikke fortælle lidt om, hvad det er? Jo, jamen det er simpelthen den her fantastiske video her, hvor at vi har simpelthen at vi har ranket de top 500 oste. Og det skal vi selvfølgelig se med på. Planen er sådan, at når vi rammer omkring de 250 oste, så har vi en ostepause, hvor vi også gerne lige vil komme med vores egen mening og lige kigge på de 250 oste, vi har kigget på. Ja. Så skal vi ikke bare komme i gang? Det her bliver fantastisk. Yes. Ja, så starter vi. 500 oste, altså den kunne være meget længere listen, siger jeg bare lige fra starten. Ja, det er. Jeg har hørt, der er kommet en 2000 oste. Okay. Jeg har ikke hørt, at den er så god endnu. Ja. Men nu ser vi. Lad os starte. Okay. Ja, altså. Den er god. Vi ser, hvad den næste bliver. Ja, okay, en trappe der, eller en trappo. Starter stille og roligt. Det skal det være. Den skal det også. 500 oste. Vi ser, hvad det er. Godt lige overgang. Ja, det ser faktisk ud. Det er jo ikke engang kun en ost, det der. Det er også lidt indrettet. Og sådan en blåskimmelost, klassiker. 94 stykker, det er sgu alligevel hurtigt. Det her. Ja. Lige et tid, det er ikke så her. Jeg skulle sætte den ned i hersten. Ej, med vindruer til, der er der også. Cheeseplatter, det er altså godt. Ja, ja. Altså, og farverne også. Ja, fantastisk. Og, ja. Der er nogen, der lige har fået lidt på tallerkenen, kan jeg sige. Det er god. Er det Ja, det er svært at se. Jeg kan heller ikke se det sådan lige. Ah, okay. Det er jo tydeligt, det er jo tydeligt nok, det der. Ja, altså, klassisk. Det giver os mening. 480. Okay. Interessant valg. Ja. Lad os se her. Det bliver god, tror jeg. Ja, altså. Det er en god design af vindruerne. Det er alligevel mange af vindruerne, der er i 80'erne og sådan noget. Ja, det er det. Det er det. Det er en luftmand. Det bliver spændende at se, hvad der er højere op. Det er sådan lidt mærkeagtigt. Jeg forstår godt den der placering. Simpel, altså. Klassiker. Klassiker. Ej, ja. Jeg kan klassiker. Godt huske dengang i markedet, den der. Ja. God tid. Ja, det er sådan en den. Jeg forstår godt, at den ligger på 482. Okay. Jo. Hvad skal jeg sige? Hvem er det, der har sat de her sammen? Jamen, det er jo den nationale ostekomité, som simpelthen har været på markedet og finde 500 oste og arrangere dem. Okay. Jeg ved godt, vi er jo stadig i starten af listen her, men det er ikke mine top 500, kan jeg lige sige fra start det her. Altså. Som en osteentusiast, så må jeg også sige. Der er faktisk lidt fint imellem. Ja, altså. Som en osteentusiast, så vil jeg sige, at jeg føler, at de mangler nogle flere idéer over på den nationale ostekomité. Det må jeg sige. Ja, altså. Så vi se, vi kommer jo snart ind i 54'erne her. Så kan vi sagtens være, at vi begynder at sige lidt bedre. Ja, skal vi se. 471, så ja. Okay. Ja. Fint nok. Nu har du godt set, den er stadig i den lave ende. Ja, 4,69. Okay. Ja, sådan. Den kender vi jo alle sammen. Ja, jeg må også sige, at jeg er direkte uenig på placeringen. Den er lidt højere op, altså. Meget højere op. Jeg tænker, der er jo mange punkter, som der gør en god ost god. Der er jo mange af dem der. Lige præcis. Men det er jo ikke kun smag. Det er jo farven og teksturen og duften. Så kan der også kendskaben til osten. Altså ja, men fuldstændig. Enhver ost har jo baghistorie. De er lidt de oste her, vi kværner os igennem, som der ikke helt har så meget andet end. Det er også historien, der tæller, skal man tænke. Ja. Den klassiske rødfarve. Altså, fantastisk.
Okay, så lige en fine ved siden af der, ja. Åh, og prøv lige at se alt det vin der. Der er nok tosen, det må jeg sige. Okay. Jeg vil faktisk også sige skimmelost, det er ikke helt mig. Nej, jeg forstår også godt det placering her. Det, ja, lad os lige se, hvad 59 er det her. Ja, altså, det er det. Altså, jeg må sgu give komiteen ret her. Det er sgu rigtig langt. Klassisk, men meget, meget normalt, må jeg sige. Okay. Ja, det er spændende. Altså, kvaliteten af billederne, den er okay, men altså man kan jo godt se, hvad der er på dem, men det kan enhver personligt, men det er lige detaljerne, jeg kunne jo godt tænke mig, hvis man lige kunne se luftboblerne eller hullerne bedre, du ved. Altså, det er jo egentlig fint, det der, men... Ja, altså det er helt klart, måske også, hvis du siger, at man lige skal se det lidt ekstra. Han har, eller komiteen har jo lavet fin overgang mellem tal og, altså... Ja, præsentationen. Ja, altså videoen fejler sgu ikke noget. Det er meget fint også. 54 her, 50 oste er vi sådan, okay. Jeg føler, vi er nede i, nu kommer lidt højere, og nu gør vi en bedre oste, muligvis. Det er lidt svært at se her. Og lidt ketchup, tror jeg. Ja. Det er også godt til ost. Det er det rigtigt. Vi har stadig nogle skimmelige ost her. Men de rangerer sig altså ikke helt for højt der. Nej, det er det. Det er det problem med skimmelost, er at det deler vandene, kan man sige. Der er jo nogen, der elsker det, og der er nogen, der synes, det er sådan lidt... Det er sådan en acquired taste. Godt nok stribe her, da. Det er som sagt en acquired taste. Nu har vi kastanjeblå skimmelost her. Ja. Og den er sgu kendt. Ja, bestemt. Den er jo verdenskendt. Det er en international ost. Fantastisk ostemage. Men det er simpelthen ikke lige for alle mennesker. Og det kan være, at vi har nogle mennesker i ostekomiteen, så måske ikke lige... Det er måske også lige frækt nok, og så køre dem alle sammen på ret og række, vil jeg næsten sige. En lidt mere objektiv. Ja, altså jeg ved godt, at der er jo mennesker, der ikke bryder sig om nogle af dem, men derfor kan de jo stadig godt være prestigefyldte på så mange andre områder, som vi snakker om. Det er det. Ja. Okay, det er fint nok det her. Ja, men igen, lad os se, om der kommer flere blåskimmelost, for det kan jeg nemlig godt forestille mig. Kiks. Ja, det har en fin præstation her. Men altså, kiks alene kan jo ikke lade en ost. Vel? Nej, selvfølgelig ikke. Det er fint nok, at de er der. Og her også, altså, der er jo så mange ting, man kan få til en ost. Præcis. Jeg ved, har de dømt kun på ost, eller også altså, måske indpakning, eller kiks ikke, til, eller... Igen, som vi nævnte tidligere, der er jo mange ting, som gør en ost god og velsmagende. Det er så, at man kan spise osten med en vindrue eller noget lignende. Jeg er nysgerrig på, om de så også har taget flødeost med. Det må vi jo spændt vente og se. Ja, jeg er forholdsvis vild. Okay, det er faktisk helt okay det her. Begynder jeg bedre at kunne forstå dem nu, altså jeg kan... bedre associere mig med de her. Det er lige det. 4,25. Ja, altså. Bedre associere. Det er fint. Vi har en klassisk her. Igen, det er en, der spiller vandene. Jamen det er jo det, altså. Og til nye seere herude. En klassisk ost kan godt blive rangeret lavt. Altså, som vi har nævnt, der ost er himmelsk jo. Der findes jo så mange gode oste ude på jorden, men når det skal være top 500, så er det altså hård konkurrence. 420 her! Okay, ja, lige til en varm søndag der. Selvfølgelig. Og dagen efter, 419. Ja, okay. Jeg tror faktisk, jeg vil have 24 over 419, men... Igen. God mozzarella her. Ja, det altså, ost kommer jo alle former. Men det må være mærker så, fordi altså, mozzarella er ikke... Det er jo det. Men ost kommer jo alle former og dufte og så videre, så det er selvfølgelig det er spændende at se, hvad de har fundet frem til. Så. Jeg kan faktisk ikke komme i tanke om noget, der er mere spændende end ost. Nej, det er altså som sagt en ægte ostentusiast. Ja, der er ost i os alle sammen. Det.
det er faktisk sjovt, når jeg står og tænker på det. Nu sidder jeg lige fint her. Det minder mig om dengang i 2010, hvor jeg kom hjem. Altså, den her video, den giver mig simpelthen bare så gode minder. Nu kommer vi til 411 her, og jeg kan garantere det for, at vi alle sammen har snakket den her. Undskyld, jeg bliver lige... Ja, lad os lige se den igen. Altså, det her er jo et fantastisk billede, og viser virkelig, hvad osten kan gøre ved os. Altså, det bringer virkelig det her... Nu er vi i gang. Nu er vi sgu i gang med listen her. Det ja, kan jeg se dem. Ja. Ej, og de hænger jo også. Det er simpelthen ost, man laver i posen der, ja. I mavesækkene på dyr. Det her, det er en klassisk ting. Ja, det var nede i Serbien her, for ikke så lang tid siden. Og der har det simpelthen markedet, hvor det bare er så fantastisk, hvor de simpelthen producerer osten ind i mavesækkene på dyr. Hvad kalder de den? Ost. Nej, ja. Kan I ikke? Altså. Ja, ja. Det er jo... Ja, ja, det er bare mig. Okay. Det er for det meste gedeost, som man siger. Så nærmer det simpelthen... Ja, serbien og gedeost. Det dufter... Det har meget umami-duft, kan man sige. Smagen er velsmagende. Igen, det er også lidt som blåskudderost. Jeg tror, det kræver... Ja, en gedeost her også, var det? Det kræver selvfølgelig lidt en quiet taste, at man lige skal... Altså, det er ikke selvfølgelig for alle, men hvis man er en ostentusiast, som os alle, så... Okay, musikskift her. Ja. Ja, nummer 400. Det er jo, altså... Spændende. Det er jo også musik for oste, lover det. Altså, det er gang i den. Jeg kan godt huske til sidste ostefest, vi havde. Ja, det er... I vil ikke høre om det her, men... det er til en anden gang. Ja, det er faktisk en video for sig selv. Godt med overgangen her igen, synes jeg. Altså, det er jo diamant næsten. Nu får vi faktisk den i flyet. Ja, det er rigtigt nok. Ja, som du sagde. Der er sgu lidt af hvert, så. Ja. Lavt på listen alligevel. Det kan være, at det kommer noget mere bedre. 3,95. Er det noget chokolade den bag? Det ligner lidt. Ja. Okay. Ej, det er også flot. Det er jo flot stillet op, det der. Ja. Ja. Ej, det er også godt scoret, den der. Der har i hvert fald nogle der kan godt give os. Der har vi nogle flere blåskum i løsken, så faktisk er det højere på listen. Ja, det er okay. Eksklusive løsken. Mm. Ja. Okay. Altså, fin ost. Dårligt opstillet måske. Der har vi en, man siger også her opstilling her, lidt supermarkedsagtigt. Det er jo egentlig meget fint, det der. Ja, yeah. Og altså den er jo ikke taget til fejl af. Nej, selvfølgelig ikke. Nu ser vi her. Okay, er det lige et glas rødvin om bagved? Ej, man, nu går de i swirly mode. Farven på den her ost, ja. Altså det er personligt en af mine favoritter, faktisk. Ja, det er sådan, at der er sådan noget på listen. Ja, men jeg har jo så mange favoritter. Ikke dårligt. Jeg har ingen kommentar. Jeg er forholdsvis enig. Jamen altså, indtil videre, det jeg kan sige til jer, der sidder derude, det er, som ekspert, så er jeg faktisk ret enig med... det ser også godt ud, det der. Men enig med fremskridtene indtil videre, og stigen, kan man sige. Det er meget spændende. Altså, sammenligne... Lad os nu se her. Ja. Sammenligne den med 4,53, altså for eksempel, det er jo, der er alligevel forskel faktisk allerede her. Spændt på at se, når vi kommer ned i de lavere. Ja, det bliver rigtig. Sådan 3,30'erne eller sådan noget. Det bliver utroligt spændende. Der er jo flere kiks der. Så ser vi, hvad skal jeg gøre, sådan en bange. Der er sgu gang i den der. Så der er kvantitet her, men det er også kvalitet. Ja. Det skal ikke til fejl. Ja, den skinner jo næsten så meget, man ikke kan se den. Her er breadsticks. Flot præstation, ja. Det er så spørgsmål. Det er skønt, rumlige farve. Okay, 3,69 her. Ja, så det er tvillingebrødene af østen. Overfladen synes jeg faktisk ikke, jeg har set så mange gange før. Okay, skimmel os igen her. Det er spændende. Så vi har altså nogen, der er over 400. Jamen, de er sgu på vej op alligevel. Det kan du se. Sangskifte igen, det er også... Den kender jeg ikke. Ja.
Ah, okay. Okay. Jo, jo, jeg skulle til at sige, okay. Ja. De spiller den på Østermæssen over i... Ja, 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 for fanden. Det, er, hvad er det, 2017? Eller? Det er jo, at det, jeg tror faktisk, det er Linders favorit, det her. Ja, spændende. Det er også en... Ja, og den kan jo faktisk sammenligne sådan lidt med en osteanalogi, ja, hvis du ikke tænker over det. Altså, hit the floor, du ved. Lige når en ost, den med hjulet der. Lige præcis, at færdig og barske der og lavre og sådan. Det er cheese hit the floor, som man siger, i osteverdenen. Ja, ja. Oh, fantastisk. Gode bær der. Det er det. Ja. Ja, som de synger. Ikke noget i vejen med nogle af de her oste, faktisk. Det er rimelig godt. Og en Cougar Gold! Det er jo sådan lidt farmor og farfar ja, af oste, altså. Ja, det bringer det tilbage til søndag aften. Ja, jeg fik sådan en for 3 år siden, tror jeg det var. Altså, jamen, og det var, den var Cougar Gold, den er jo normalt lidt kedelig, men den har alligevel stået og lagret i... par måneder over tiden her. Og den var ikke blevet kontrolleret, så den skulle lige skrabe, hvis du ved, men... Ja, selvfølgelig. Jeg synes faktisk, den blev bedre. Det er... Altså... Det skulle prøves. Det skulle prøves. Ja. Det kan være, jeg skal have mig et kigge goldsnart. Det er også den længe, som jeg har fået. Ja, når man tager ned til de gamle. Det er det, det er det. 53. Spændende her. Okay. Ja. Skimmelost, altså. Jeg skulle ikke blive overrasket, hvis skimmelost også kommer ned i 200, måske det, nu er. Det er lige før. Jeg synes, vi har en tendens til at se de her hollandske oste her. Er det faktisk rigtigt? Ja, nu hvor du siger det. Det er ikke lige langt ting. Det kan være, at komiteen måske er lidt... føler, de skal sidde der... Ja, men der er jo mange af dem, som der kommer ned fra Holland. Ja, men det er det. Så der er også mange ned fra Schweiz, ikke? Helt klart. Her for eksempel, kan man se. Men de laver jo også gode oste, kan man sige. Det er... Vi har et flere skimmeloste, og det... Som en osteaficionado, så er jeg rigtig glad for, at vi frembringer de her skimmeløse. Jeg føler, at der skal være faste alleås, ligesom, ja, ja, altså, ligesom i mennesket. Fuldstændig, ja. Og det ville være ærgerligt. Nu skal jeg ikke være for hurtig til at sige, men jeg vil være lidt skuffet, hvis det er mozzarella op i top 100. Ja, det må jeg også altså, sige. Så føler jeg virkelig, at de har det. Jo mere bred appel en ost har, kan man sige, jo sværere er det for den at være. Fremtrand, den er faktisk rigtig god, den der. Ja, fantastisk. Men så bliver det altså sværere for den at være unik, kan man sige. Præcis, det er det. Okay. Okay. Den minder lidt om den, vi så tidligere også. Ja, ja, ja. Vi tror, den er 388. Det er sådan lidt museumsagtigt med baggrunden. Det er klart. Jeg tror også, der er mange oste, der er på museet. De der, det er jo kopiestabling næsten. Det burde man også gøre med ost, egentlig. Lucky number. Og det er også en lucky ost. Ja, ja. Det er en velsmagende ost. Okay, den vil nok også lidt. Det er også, ja. Ja, den sorte kan. Ja. Det er en meget nødsmæk, jeg har også. Især de her ost her. Stadig med på ideen om randen her. Ja. Okay, den skal man jo så. Det skulle være der, det ved jeg ikke lige helt, men altså... Prøv lige at se de huller der. Se, det er det er faktisk rigtig interessant. Det er en detalje, vi rigtig gerne vil se. At få netop den formation der, ja. Det er jo kunstværk, det kan kræver, man sige. Det kræver rigtig meget. Det er den italienske... Alanucci, tror jeg, den hedder. Ja. Noget af den stil. Den minder jo faktisk lidt om en honningmelon, og jeg tror også, Alanucci er... Jamen, jeg tror faktisk, den kommer honning. Ned fra Milano-området, lige under Schweiz, cirka. Ja. Jeg tror, de har en masse køer, der står og producerer ost der. Der er en rigtig god serie på YouTube, nu fortæller jeg bare lige her, mens den kører. En rigtig god serie på YouTube og ost.com, som der faktisk forklarer, hvordan du selv derhjemme kan lave formation som de her. Programmet anbefales. Der er det mig og Jørgen er det, som der sidder og snakker om det. Det kræver også noget. Det kræver virkelig noget at kunne lave de her formationer her. Jamen, det er jo. Det er meget svært. Ja. Men når man først lærer det, så jeg tror, det er altså der kan man se, det er vidunderligt, hvis man lærer det her. Jamen, der er virkelig ikke meget bedre end en hullet ost. Det er det. Vel? Det er det. Altså, en ost er jo ikke noget ude på det. Når man siger, der er huller i osten, så er det jo faktisk en god ting. Det er det. Og så ligesom en bjørnetjeneste, så gennem tiden, så er det ændret sig.
23. Ja. Okay, kommercielt igen. Ja, men, det er det. Fint nok. Ja, selvfølgelig også, altså, der burde være der på 320. Fordi det igen, det er, ja, altså det den er elsket af folket. Jeg er faktisk overrasket over, at der ikke er flere kommercielle, altså ja, ved 300 tager, normale oste, kan man sige her. Okay. Mm. Ja. Jeg føler ikke, vi har set så mange sådan lidt græske oste og så videre. Nej, det er rigtigt nok. Feta oste, ja, og så videre. Det kunne være, det kommer længere frem i listen. Okay. Det kan godt være, at jeg bare kunne glip af det, men hytteost har der heller ikke været så meget af endnu. Nej, jeg vil have troet, at de begyndte at være her omkring. Ja, det må jeg sige, for det er også en virkelig god ost. Ja. Særligt med ost, eller med brød og kiks, så det er fantastisk. Tør med dem? Ej, jeg vil ikke sige, at der må jeg være helt uenig med komiteen her, at det er nej for mig, at den skal virkelig ud af 500. Jeg vil sige en top 700. Ja, max. Max, ja. Altså. Ja, det er også, der er også vildt. Ja, okay. Bedre opsæt. Tomater også, vi tænker. Det. Klassiker. Okay. Ja, ja. Nærmer vi os top 300. Okay. Men kan det være her? Cool. Den er sgu da, det er jo faktisk, det er jo en fra Danmark, den der. Ja. Det er jo Sven Olaf osten. Du skal lige se faktisk. Jo. Det kan du jo se, fordi at ja, se informationen heroppe, og så også, kan man sige. Det var lige der. Ja, altså. Nu har jeg lidt dårlige øjne, så jeg skal lige fokusere. Men det er jo egentlig tydeligt nok, du kan også godt se den lidt mere matte overflade. Ja. Og så er det alligevel det glatte snit mellem stykkerne her. Den er helt tilbage fra vikingetiden. Sven Olaf. Det er en dejlig historie, som osten har. Jamen altså, danske oste, og ja, de er jo rige på historie. De burde nærmest have dem i museet. Nu ved jeg ikke, nu har de jo ostemuseet nede i Glücksburg, nede i Tyskland. Mm. Jeg føler virkelig, at vi har manglet noget dedikation til den danske. Ja, det er lang tid siden, jeg har været der. Det er snart flere uger siden, jeg har været der. Ja, jeg har lige før, at de har fået en ny udstilling. Den her med ja, den nordiske øster, faktisk. Nummer 300. Så. Nu bevæger vi os op i det højere. Okay, stærkt start på 200'erne her, faktisk. Jeg kan godt se, at kvaliteten begynder at bevæge sig opad. Jeg sidder allerede på kanten af mit tæde, faktisk. Nu snakker vi faktisk om det, og nu kom det jo faktisk endelig en, hvad der lignede, en salat. Det er lige, oha, for sat. En salat fetaostagtig. Ja. Så nu begynder vi virkelig at komme op i de høje numre. Ja. Det er også fint, fordi jeg føler igen, der skal være plads til alle. Det var det godt. Tænkte nok, det var i 200'erne. Det er det. 96. Okay, 296. Det er nemlig passende her. Ja. Stadigvæk. Altså, smørost her. Det er det. Okay. Ja. Det er meget overraskende, vil jeg sige. Vi har chili cheese tops. Ja, men det er jo også fordi, at de har taget ketchup med. Ja. Jeg tror måske, det er en fejltagelse. Altså, jeg er meget overrasket, at den ligger. Det sker. Så det sker. Det. Der er altid. Okay, mere mozzarella her. Ja, fan favorite, har jeg hørt. Okay. Ja. Ja, er du egentlig mest til mozzarella-klumper, hvor de er, altså de store eller de små? Jeg kan godt lide de store, fordi jeg føler, der er lidt mere. Der er lidt mere tag. Der er lidt mere tag, sige, ja. Jeg føler også, man har flere muligheder for at arbejde med den større ost. Ja. Der skal sgu meget til. Ja, så. Ja. Klassiker. Men ja, jeg føler også, de mindre oste, altså ja, mozzarella endda, de er for små, lige for små til, at smagen kan træde igennem, fordi mozzarellaen er jo tilbage, altså holdende, så. Præcis. Det er lidt mere, jeg forstår godt, at jeg vil have de små oste. Ja. Det er jo lidt mere med komfort og. Men og der er en stor mozzarella i lommen, du ved, gå og tage den gang, men det er altså. Ja, det er jo så sandt, altså jeg sidder og smiler og får nærmest en lille. Ja. Begynder at grine, fordi det er mindre meget. Altså så mange gange, hvor jeg har været på altså stranden. Og lige like videoen, hvis I gør det samme. Det er det. Ej. Nu har vi den skimmel i 200. Den er godt nok også. Prøv lige at se her, hva'? Altså den er flot. Den er flot. Altså den er faktisk ikke bare flot, den er gudeskøn. Det kan vi godt lide.
se, hvad vi får her. Vi har faktisk lidt flere. Er en pære ved siden af. Ja. Interessant valg, jeg har taget det æble. Smag og behag. Jeg synes, det er utroligt, at vi har blåsket det bedste. Nu tror vi faktisk helt fejl, at kommentere. Vi tror faktisk, at de kommer blive i 400. Vi har en masse skimmelost her, som holder sig i top 200. Nej, igen. Det er jo som en kirke, det der. Notre Dame, altså. Ja, jamen, ja. Det. Okay. Og det er jo med kniven. Ej. Pisketti-kniven. Fantastisk. Ej, altså den mere klassiske der, ja. Svenske ostehøvel. Det var jo 70-modellen, faktisk. Ja, det er man godt søgt. Okay. Fint. Helt fint. Så parmesan er jo altid sikkert valg. Det er fantastisk. Også den her dejlige nød. Ej, igen. Vi skal have det kniven. Fantastisk. Okay. Flot præsenteret. Interessant, men. Hold da op, og det er lige lovligt faktisk. Kæft, mand, det så jo helt vildt ud. Der var meget. Det minder jo om de top 300 øste, vi så før. Ja. Den sorte kant på, det er også en god ost, og jeg vil anvende den til noget picnic. Fantastisk ost at samle folk på. Det er en 266, er det der. Det er faktisk spot on. Det kan man godt se. At, de har alligevel valgt nøje med... Jamen, og det har jo taget dem flere år at lave den her. De skippede jo faktisk 2017, 18 og 19. Ja, det er rigtigt. For at brainstorme alle oste for lige at starte med. Så havde vi lige den her corona-situation, hvor vi ikke lige kunne komme ud og filme. Og, ja, nej, mand. Corona, det har været hårdt ved osteverden. Ja, det er så... mit hjerte gik i stykker, da jeg fandt ud af, at den danske ostemisse simpelthen var aflyst. Jamen, jeg var klar til at slå mig selv i. Altså, jeg havde rebet frem. Ja. Jeg skar mig selv med en ostehøvle utallige gange. Jamen altså, det er virkelig vanvittigt, hvad ostebissen kan gøre ved folk. Jeg forstår det godt. Jeg respekterer din beslutning. Okay. Det er alligevel også en, der får et smil på læben, den her. Ja. Ej, prøv lige at se den måde, de har stillet det op på. Der er nogen, der har haft det lidt sjovt, der var. Det kan man godt se. Og det er også det. Ej, se der. Hvad sker der her? Det er nogle fjollede fyre, da. Men det er det der er fantastisk ost. Alle kan være med, og man kan jo lave det, som man har lyst til. Det er fantastisk udskæring her. Hvis der er nok til alle, kan man se. Det er jo lige frækt nok, kan man sige. Og hold det, nu op. Det er selvfølgelig ikke. Ej. Og det er en masse ost i baggrunden. De er begyndt at være skønne at se på. Det er fotogene, de her. Ja. Nummer 52. Sidste ost. Ja, jamen, ved du hvad? Indtil videre, så har det været et fantastisk udvalg af ost, vi har fået set her. Ja. Der har været lidt af hvert. Vi har jo haft noget fetaost. Vi har haft masser af skimmelost i den øvrige del af de top 500. Ja. Hvad for nogen har været dine favoritter indtil videre? Jeg må sige, jeg har været meget glad for at se parmesanosten fremme. Ja, altså jeg var overrasket over, hvor sent i listen af parmesan faktisk kom, men, i taget betragtning af, hvor mange der ligesom er. Ja, altså hvis man ser bort fra de kommercielle parmesanoster, så er det jo en meget en delikatesse, som man siger, i osteverdenen. Ja. Og derfor forstår jeg også godt, at de først er begyndt at sætte den ind i de sene 200. Var det Paragrano, eller? Ja. Okay. Igen, jeg tror, at lige at det billede, vi så her, kvaliteten... Det var lidt svært at se, ja. Det var lidt svært at se. Men skulle det være Paragrano, så kan den klart anbefale sig. Det er jo en fantastisk ost at have med til alle form for begivenheder. Altså, ved du hvad, jeg er sgu egentlig ret enig med dig. Ja. De oste, vi har set her, det har jo været top 500 af de fleste af dem. Der har lige været et par stykker. Ja, lige præcis. Med, dem er faktisk lige med det britiske flag der, måske. Top 700 der. Jeg er ikke så glad for, når der bliver involveret politik i... Nej, det kan vi jo godt huske fra Nuremberg. Altså, det der skete dengang, hold nu op, mand. Det var et skændsel. Mildest talt. Det værste, der er sket for os nogensinde. Ja. Nå, mere positivt her. Vi er jo nået til top 250. Ja. Og som vi sagde i starten af videoen, så betyder det, at vi simpelthen finder nogle oste frem. Det. Og jamen, skal vi ikke bare starte med? Jo. Skal jeg måske starte ud her?
Salem, jeg har taget en en Havarti med i dag. Nå, okay. Det har faktisk ikke set meget lidt. Nej, det har der nemlig faktisk ikke været, og det har været lidt ærgerligt over. Jeg havde håbet på at kunne se den her i, i introduktionen af de 501. Ja. Den her er fra Lidl, og er en oliven Havarti, faktisk. Kan vi se. Der er lidt i kanterne her. Det kunne næsten godt ligne noget chokolade, der faktisk er inde med. Og det forstår man. Ja, altså, det, er jo, det er jo ligesom en jo, chokoladebolle. Altså, lige præcis. Altså, altid hellere have det, end rosiner. Sige. Jeg har taget min, min danske ostehøvel med. Det er en Geo Jensen. Ja. Den, fantastisk redskab. Den er, altså, det er den kvalitet er på højst plan. Det må man sige. Vil du have et tyndt eller tykt stykke her? Jamen, jeg føler faktisk, at vi har rigtig mange ost at gå igennem. Så skal vi ikke starte med, med et lille tyndt stykke, og så se, hvad vi kan gøre ud efter. Du får da en lille nærmest. Jo, værsgo. Ja. Og så tager vi lige den overhovedet. Selvfølgelig. Før jeg tager noget selv. Som I kan se her på, på osten, så har vi faktisk allerede et lille hul her i osten, hvilket tyder på, at, at osten er fremstillet af rigtig god kvalitet. Så skal vi bare sige... Jeg er 20 smagt faktisk lidt på den. Men ja. Ja, for se. Tydelig oliven. Det kan man sige. Men der er alligevel plads til osten, kom ind. Der er lidt den her nødesmag. Men så alligevel, nu kommer eftersmagen tilbage, lidt saltet, nødder det smagen, og så kommer oliven ind, med dens lille sødme, og også lidt tyre i det, kommer ind og sparker ind på min, smagsløg. Mm. Jeg mangler næsten noget vin. Altså, ja. Det er jo oliven her. Jeg drikker heldigvis ikke på arbejdet, så... Nå, ja. Vi holder os lige professionelt, kan man sige, for i dag. Det er jo trods alt en vigtig video, det her. Det er det. En god intro også der. Salem, skal vi tage jo. Den næste? Ja, jamen nu får vi lige åbnet for... Ja, ostehjulet, kan man jo næsten kalde det. Ja. Jeg har simpelthen valgt at tage et ensemble med af flere forskellige oste, som I kan se her. Og selvfølgelig også lige, vi skulle have en sidevogn til. Så der skulle også lige nogle grissini med, og nogle nødder form. Og hvad er det her, du har med her i midten? Jamen, det er simpelthen en sirup, som går fantastisk sammen med osten. Så jeg har jo fået noget brie med. Vi har faktisk noget gedeost, og så har vi to forskellige gulaost. En er lavret, og en er lidt mere frisk i det. Jeg synes, du skal have det også at vælge. Den er det første, vi skal smage. Jeg bliver simpelthen nødt til at tage en gouda her, ja. Til at starte med. Det kan være, du vil tage noget. Skal vi dele den, ja, eller? Skal vi ikke det? Ja, det er helt i orden. Så er der også plads til de andre. Du får lidt her. Så vi starter med lige at dufte på den her. Den er fantastisk. Den er meget rig. Kan I lugte det her? Ej, hvor er det godt. Fantastisk. Lad os hoppe ud i det. Ja. Nødet. Rigtig nødet. Rund. Fyldig. Rigtig utrolig rund i smagen. Cremet. Hele min mund er dækket af den her fantastiske... Min mund er fyldt med ost. Ja. Halleluja. Halleluja. Fantastisk ost. Det her... Holder når det lige kan, der skal. Hvis ikke vi får en top 100 gavla. Så bliver jeg bare sur. Ja. Så står jeg ude i værelset. Det må jeg sige. Kunne man lige... Der er breadsticks. En god ting til at... Eller Peters ben, som vi kalder dem. Ja, nede i den lokale. Skål. Skål. Ja. Og det er jo selvfølgelig ikke ost, det her, men de går jo som Romeo og Julie. Det er selvfølgelig rigtigt. Men... Jeg tror faktisk, det er mere ikonisk end de to. Dem er ost lidt ligeglad med. Ost og Peters stange. Ja, det, jeg ved, du har taget endnu en ost med til os. Er det noget, du har lyst til at præsentere? Det er det i hvert fald. Ja. Og måske endda endnu mere til jer derhjemme. Ost er jo en rig verden. Og som vi har set i de nylige reklamer, så er der jo forskellige levels. Det er selvfølgelig. Ja. Børnene kender vi jo. De er ikke altid for glade for de mere avancerede oste, hvis man kan kalde det. Så de foretrækker måske noget lidt mere sødt. Ja. Noget lidt mere... Dejligt, altså venligt, kan man sige.
Så hvad jeg har taget med af min anden og sidste ost her, det er en Arla Lillebror Øko. Sådan. Og det er en mild udgave, det her. Danbo BGB. Og det er jo rigtig fint. Det er jo selvfølgelig en 45 plus, kan I jo gætte jer frem til. Og den er i skiveost. Og årsagen til, at jeg har taget skiveosten. Ja. Og ikke ostehapserne, som vi jo alle sammen kender fra Børn Lilles madpakke. Jamen det er jo, at... Man kan bare... Altså duften, når man lige åbner fandpakken her, den kommer jo med det samme frem. Og den er så... Ja. Så smidig og så fyldig i det. Nå, men som jeg sagde, årsagen. Prøv lige at se de huller. Prøv lige at se det. Ja. Det her er jo vanvittigt. Fantastisk, og den splitter jo som en drøm. Det er helt fantastisk. Det kan være, at vi lige skal nøjes med. Ja, en halv skive. Lad os se her. Værsgo. Så, jeg har fået et hul her. Den flapper i luften. Det er meget cremet og smidig også. Ja. Man kan da godt mærk på teksturen her. Den prøv lige se her. Undskyld, jeg går helt i selvsving over det her. Det får man også lov til, når det er sådan en god lille brødsost her. Selvfølgelig, altså Arla og sådan noget, det er fabriksarbejde det her, så du har rillerne på kanten af osten. Ja. Et tydeligt tegn på industri. Selvfølgelig. Det er jo noget, man med det samme lægger mærke til, når man er interesseret og er vild med ost. Men smagsmæssigt, så forventer jeg det bedste af lillebror. Altid. Den her dufter så godt. Ja. Jeg kan ikke beskrive duften så godt, den der. Men altså, det er jo... Ja. Jeg kan, lad os bare komme i gang, for jeg føler, jeg begynder helt at falde i søvn. Det er simpelthen nødt til. Jamen, det er jo børns drøm. Hold op. Jeg drømmer jo tit om børn. Jeg elsker børn. Og jeg tænker, det er det her, jeg lige drømmer om. Jeg skal helt klart have den her ost med til næste klubmøde. Jeg ved, vi har lige fået et nyt ungt medlem. Ja, det er rigtigt. Ja, Peter på hvad? 15 er det nu? Ja, jamen det er jo ikke for sjovt, vi kalder det for Peterben. Nej, det er lige det. Må lige lade frække, han løber hurtigt. Peter på 15, han er selvfølgelig ny til ost, og hans smagsløg er heller ikke lige helt udviklet nu. Så den her ost er jo fantastisk til at starte ud med. Især for sådan en som Peter. Så jeg tror virkelig, han vil være glad for den her. Det tror jeg også. Og ved du hvad? Man elsker at se det, folkens. Det er beskyttet geografisk betegnelse. Det er jo lige frem en bæredygtig ost, det her. Fantastisk ost. Den holder sig helt frem til november. Ja. Kan jeg lige helt sige. Jeg har købt den i dag. Vi har lige nu... Det var det med de oste der. Jeg føler faktisk lige inden vi slutter her med den sidste ost, så føler jeg, at vi skal være lidt mere, vi skal tage en lille risiko her. Fordi at jeg har nemlig i mine osteplatter, som sagt, der var jo noget brie, og så har vi nogle to forskellige gutter her. Vi har nemlig også en gedeost, og nu så vi jo nogle af de her videoer her, med billederne her, med jeg tror det var en 400 eller sådan noget stil. Vi havde nogle gedeost klar til os, og jeg føler, at det vil være en altså, det ville være dumt at gå glip af det, af sådan en fantastisk ost. Især når det ikke er fra en ko, som vi normalt kan ost fra jo. Nej. Så hvis vi lige tager en duft til det her, af gedeosten her, så fantastisk. Det er lidt ærgerligt, at de er så tæt. Altså, det bliver faktisk blandet en lille smule med nødderne og gavdagen her. Ved du hvad? Jeg tror faktisk, jeg tager lidt fra koppen også. Skal vi ikke prøve det? Kan man godt tillade sig det? Ja. Det er næsten for vildt. Ej, for se teksturen her. Den er lige hurtig. Se her, folkens. Jeg ved ikke, om I kan se det derhjemme, men... Wow. Øj, det er lækkert. Ej. Det bliver ikke meget bedre. Skal vi lige tage et stykke? Ja, skal vi ikke det? Nu finder jeg os lige en her. Godt lige med det her. Ej. Jeg bliver helt glad lige, altså det er jo... Nå, lad os hoppe ud i det. Skål. Wow. Jeg synes faktisk, vi skal at give dem her. Overtager en del af smagen. Jeg vil have en sødme.
men når jeg lige bliver videre, så kommer osten og sparker lidt tilbage igen. Og det er fedt at se, at osten faktisk giver modstand og kører godt igennem. Det minder mig om dengang, altså, nu kan jeg jo huske, hvornår var det? Var det 2000 og... Jeg tror, det var 2015. Det minder mig simpelthen om dengang, vi fik en afrikansk ost. Nu har jeg jo ikke dem navnet på den. Men jeg ved, at den kom ned fra Etiopien cirka. Det var Alahu Aniti. Det er sjovt, du siger det. Var det ikke? Jo, det var. Det var det. Men altså, der havde vi jo ikke noget dip til den. Men det mener mig også bare om den her sødme, der kom igen. Og så blev den bare... Altså, det er sådan sjovt, at osten bare bringer hukommelsen frem. Og lige... Du ved, man kan jo hurtigt genkende en anden ost. Bare jamen, ved smagen. Det er jo... det er derfor, at jeg elsker ost. Ost er jo som musik. Det, altså, en bid, og du det strømmer ind med minder. Allahu Aniti. Altså, tæt bror det til de hawaiianske, faktisk, hvis man tænker over det. Men det er jo også på grund af migrationen, som lige der fandt sted på det tidspunkt. Lige præcis. Og den kulturelle ostefølge, der ligesom kom derover. Jeg blev helt glad i det. Altså, jeg begyndte, jeg kan ikke lære mig at smile. Altså, det, ja, men det er jo ligesom apartheid uden USA. Det, ja, og det er jo lidt en sørgelig tid. Men det nogle af de bedste oste, kan jeg lige sige, fandt sted under apartheid. Det er selvfølgelig så voldsomt, som det lyder under krigen, altså, så var der virkelig nogle mennesker, der bare gik sammen og gik imod strømmen og bare tænkte, ved du hvad? Vi skal lave gode oste. Altså, det man kan ikke sige... Der var det, ulighed det, på ostemarkedet. Det. Altså, og så kom det. Det er det. Og jeg synes, det er fedt, at vi så nu har altså sådan nogle... Altså selv en mangfoldighed. Lige præcis. Vi er alle sammen her. Og måske vil de her emballagen væk her. Oh, ja. Skulle også lige kunne vise skulderen. Ja. Det er jo fantastisk, altså mangfoldighed, som vi kan få igennem osten her. Det, alle kan være med. Altså selv, vi har også selv nødder. Det er jo ikke engang ost, men de kan også være med. Altså det er jo makro til osten, som man siger, ikke? Det er fantastisk at se. Jeg er så glad for, at vi er nået til det tidspunkt i historien, hvor vi med glæde kan sige, at alle oste er sammen. Så ja. Man elsker at se det. Det er det. Jeg føler, at vi er færdige med osteprøvning her. Ja, det var en hyggelig lille pause. Det var det. Før vi fortsætter. Det var det. Skal vi lige komme op i gear igen? Jeg kan komme med en sjov ostevideo her. Ja, men lad mig høre. Vil du høre den? Og den er på engelsk, så... Ja, det er godt. Vi kan oversætte den. Ja, det lige får nogle undertekster på, måske. Men do you know why I'm a cheese anmelder? No, tell me why. Because I'm good at it. good ost. Ja, lige præcis. Du skulle have set min kone, da jeg fortalte den. Nu føler jeg lige, at lige inden vi starter her, så nu kan vi køre den, og så kan vi simpelthen få noget good at til at køre på. Det er jo som et shot. Det er det jo. Altså. Så, jamen, så siger vi skål. Til de 250 næste. Til de 250 næste. Så kan du klare den, kammerat? Ja, altså, jeg er jo i ostepartis. Fantastisk dag, det her. Lad os komme i gang igen med de 260. Ja, lad os. Okay. 249. Okay. Stærkt ud. Flere frugter. Jeg bliver lige nødt til at... Skal lige sidde og... Indretning også. Altså fantastisk. Jeg var faktisk... Jeg kurker med det her. Tårnet. Øj. Jeg tror, jeg fik lidt udløsning der. Virkelig? Hold da op. Jeg føler, vi har rigtig mange her ostetårnet. Ja, det er rigtigt. Jeg tror også, de havde fotografen fra Holland, faktisk. Det var jo, de havde været rundt dernede. Ja. Ja. Ja, godt for dam, siger jeg bare. Nogle gode billeder. Jamen altså... en tynd skive også. Vi skal virkelig have ret med til vores
næste... Jamen, altså, han er jo helt vild. Ja, jeg tror, han har spist 57.000 forskellige oste det seneste år. Det vil ikke overraske. Nu er vi allerede oppe på en 10 stykker her, så jeg ved, hvordan vi kan komme på det. Vi er nødt til os. Jeg elsker oliven, gør du ikke også? Ja, altså især det er nærmest en frugt, som man kan sige. Det er frugt, frugt, skrop og ost. Jeg tror, jeg kom til at spille lidt ost på bordet. Okay. Øj! Spændende. Det er også en af de slemme, der. Det er faktisk vildt at se den op over 52'erne. Ja. Efterfulgt af en kommerciel en igen. Meget kommerciel. Det var... Cheddar var det? Ja, ja. 230. Prøv lige at se osteskæren der. Det er altså... Dem ser man ikke så mange af længere. Nej, men det er det. Der er nogen, der har taget en bid af den der også. Jeg blev også helt sulten, da jeg ser på sådan nogle oste der. Altså, det... Ja, og nu... Vi har lige spist altså, en masse ost her. Appetiten er allerede op at køre altså, igen. Ja. Jeg kan sluge ost hele dagen. Altså, det er jo vanvittigt. Åh! Er det på bøtten? Det er jo faktisk lidt sjovt. Jeg kan høre den her sang her, og jeg ved jo, at de nævner jo ingredienserne til den, altså den perfekte øst. Det er rigtigt. Det er jo, ja. Jeg synes, det er fedt, at de har inkluderet sangen her med. Fordi den er altså, den spiller vi jo tit ude i klubben. Ja, og kan du huske parodien, vi lavede? Ja, ja. 50% cheddar. 50%. Ja. 100% reason. Eller, altså. Ej. 100% reason to stir it, you know. Ja, jeg synes, det var vildt, at vi faktisk kunne få lov til at få Havartien op på 50% også, altså ja, i den anden del af sangen der. Altså, det er normalt ikke, at vi alle sammen er omkring Havartien, men... Nej, det er ikke. Altså, det er jo fedt. Det var en god sang, det der. Ja. Også lidt kommersielt i det. Jo, men... Det er jo stadig lidt en... Det er jo så også en af de mere prestigefyldte, kan man sige. Den køber du ikke i Aldi. Nej, selvfølgelig. Jeg tror, vi skal til den lokale øste med. Og, ja, selvfølgelig skal vi. Okay. Ja, men vi... Er det ikke... Det var en hytteøst, var det? Det er jo godt, det er lige noget. Ja. Vi har faktisk et skimmeløst. Vi er næsten top 200. Det er bare stadig for os. Jeg er glad for, at de ikke får lov til at gøre. Ej, igen. Se lige der, hvordan han er i gang. Ej. Det tror jeg faktisk var første gang, vi så et menneske. Det kan godt være, ja. Ja. Det, tror du, hvem tror du det var? Ja, det er svært at sige. Nogen, vi kan det? Osten så forholdsvis hollandsk ud. Med de store hjul. Så det kunne godt være, at det var måske bare her, der lige... Jeg er i gang med at se et billede, så lige... Åh, ja. Kom til at stikke med hånden ind og ned. Ej, prøv at se den der. Den har jeg faktisk ikke set før. Nej, det er en ny en for mig. Ja, det kunne være, at vi skulle bestille den til. Det er da helt utroligt. Ja, det er næste smag. Nummer 207. Ja. Ja, æble og pære den her gang. Det er det, vi siger. Altså, folk har styr på de her... stjernewipe over til en skimmelost igen. Virkelig overrasket over antallet af skimmelost på listen her. Altså både i den lave, men også den midterste, og nu over. Præcis. Nu har vi jo en bedre halvdel. Ordentlig. Jo, okay. Okay. Ostehøvlen igen her. Altså. 200. Revet mozzarella. Altså, det er jo også... Jeg vil ikke have noget revet mozzarella. Jeg står op klokken 3 om natten og gå ud og spise revet mozzarella fra køleskabet. Det kunne være, at når vi er færdige her, det kunne være, at jeg skulle ned på den lokale døgntank og se, om jeg kan få revet dem. De kunne revet det til mig. Ja. Wow. Kniven igen. Det er jo noget... Det er jo det der lidt vintage der. Ja, det er jo rigtigt. Altså, det er jo faktisk blevet sådan lidt retro. Det er det. Ikke? Det er... Det kan være, at man skulle hjem. Det er mange penge i det her. Nu ved jeg, at jeg hedder ham fra... Han bor i Nykøbing. Han har jo masser af de her østerhøjde, der spiller. Han har jo lidt en collection. Ja, det er rigtigt. Jeg har godt hørt om ham. Jeg har ikke haft muligheden for at tage ind til ham endnu, men... Nej, det er det. Jeg har hørt om de knive, han har. Det er jo, altså, det er jo mind-blowing. Ja, det er det. Altså, det går helt tilbage fra... Prøv at se, hvad det er. Jeg hørte en egen fra hvad? Er det 1915 eller sådan noget? Det er jo helt... Det er jo...
det er jo det kan være svært at begribe. Jeg har faktisk hørt, at han også, altså han har jo et ostehøvel, som blev brugt i altså de her, altså voldgrav her under 1. verdenskrig, hvor soldaterne virkelig skar ost for at kunne, altså det var deres rationer, så havde de havde ligesom fået sådan en lille ostehøvel med, en minihøvel, som de kunne sidde og skrabe deres rationsost med. Det er jo fantastisk. Jeg så jo engang Josef Goebbels ostehøvel, okay, da jeg var nede i Berlin. Ja. Den er jo smuk. Er smuk. Ja, næsten er, lige så smuk som ham. Altså. Fantastisk. Altså, det er jo også sådan en, hvor selve håndtaget er blevet indgraveret. Og jamen, det er jo det. Det er jo, fantastisk det er jo helt vildt. Og så prøv lige at forestille dig, hvordan Adolf Hitler så ud. Hold op, mand. Hold op. Altså, så det er jo, det ville være drømmen at se i den. Adolf Hitler så ud. Jeg er glad for, at de har spist ost. Ja. Jeg er ikke glad for, hvad de har gjort med nogle andre ting, men osten, det har jeg stor respekt for. Kæmpe. Det ligner jo sådan en bolle, det der. De, en bolle er lækker. Jamen, de ser jo alle sammen smukke ud. Prøv lige at se der. Ej. Det er jo skønt at se. Fantastisk. På det her. 178. De flyver afsted, de her oste her. Ja. Altså, og musikken den træder lidt mere op. Nu er vi de større ligaer her, top 200 efterhånden. Det er jo også nogle gode, nogle her små klatter. 1,75. Okay, og med prisskilt. Ej, de skulle da gået op i pris, mand. Ja, det kunne være, det var svenske priser måske. De er lidt dyrere. Ja, okay. Det er svært for osten der. Ja, efter efter sanktionerne på. Ja, det er rigtigt. Nej, politik. Ja, væk med det. Det gider vi faktisk ikke snakke om. Ej, med vinen i baggrunden igen. Ja. Ja. Det kan være, det er samme studie. Jeg tror, det er Kreat studie, ja. Okay. Nogle pirog-agtige. Ja. Ja. Det er også lidt museumsagtigt med den sorte baggrund, ja. Det kunne være meget fedt. Altså, jeg er mere fan af naturlige oste. Ja. Du ved, sådan en, der lige er blevet åbnet op af pakken, og så kan man se, hvis den er ildelugtende eller præcis, noget i den stil. Det og det helt perfekt, hvis der også lige er en i baggrunden, der står der. Det er også lidt en naturlig overgang frem for de her lidt oplagte oste. Nu ved jeg, som sagt, Kreat, han er lidt mere professionel, lille, han kan godt lide at fremstille osten. Ligesom lidt modeller, altså man photoshopper lidt modellerne også. Ja, altså, det gør han også lidt på ost. Der kan vi se et kreatbillede her. Ja, fuldstændig. Prøv lige at se refleksionen af osten i det gulv der. Det er jo. Og perspektivet også, der er jo en dybde det. I osten. Det er ikke kun dem, der bliver bedre end også billederne. Det er rigtigt nok. Og der har vi endnu et kreatbillede. Det er jo fantastisk, hvad han kan gøre med sådan en ost. Det er lidt mere, det er lidt mere hverdagsagtigt, ikke? Det er sådan noget, man kunne se i Ost Today-magasinet. Det er jo også interessant, det der på skærebrættet. Okay. Minder mig om skilsmisseost. Den, der fik mine forældre til at gå fra hinanden. Den var simpelthen så slem. Den stank for meget. Eller? Ja, det gjorde den. Men altså, det var det værd. Osten er jo fantastisk. Altså. Det er det, vi lever for. Vi lever for ost. Det er ost. Ja. Det er også. Ja. Altså. Det her, det er. Det er jo en fryd at se den ene ost efter den næste der. Det er jo super lækkert. Wow. Og prøv lige at se mønstret på kanten af osten. Det er fantastisk. Det er jo kunstværker. Og med skamlen i baggrunden også. Prøv lige. Og tror du, det er fordi, de er så store? Det tror jeg faktisk, det er. Det er jo de store ostehjul, der de laver dem jo nede i trekantsområdet. Men det har en kæmpe produktion. Det er faktisk, altså, man tror jo meget, det er industrielt, men det er jo faktisk meget lokalt. Det er jo sådan hele landsbyen, der går sammen om at skabe et osteimperie. Altså, det er vanvittigt. Øj, det er jo en ost fra himlen, ligner det. 150! Øj, og med kniven også igen. Det er vildt, altså med knive og ostehøvler og sådan noget, den mangler et stykke, den der er nogen, der lige har stjålet et lille stykke der. Wow, det var sådan lidt en Michelin-ost, det her. Det er præsenteret på en flot og god måde. På fliser? Det er da lidt mærkeligt. Det er måske sådan en new age ting. På en bænk? Det igen, er sådan lidt en new age ting, det er sådan en futuristic look. Ja, jeg tror, jeg er lidt gammeldags der. Ja, det. Altså hverdag, ja, men ja, jeg havde ikke den største man spiser fan, jo ikke ost på fliserne, vel? Ja, det er jo rigtigt nok. Det er rigtigt. Okay.
en point. Den er, den er. Ja. Jeg er ikke så enig med numrene her, med placeringen af osten. Og her har vi igen sådan lidt med industriel. Man kan se, at det her det er ude på Arles lager ude i, hvor det er Christiansfelt. Jeg synes, det kørte godt lige før, og nu... Jeg synes, den er stoppet. Nu... 139! Præsident er okay, og så lige med rosinerne ved siden af. To præsident! Der er nogen, der har betalt ostekommissionen. Det var lige og close-up også. Ja, okay. Det er meget product placement, føler jeg, men lad os lige se. Lad os lige... Benefit of the doubt. For pizza? For pizza. Okay. Så nu lærer vi også lidt mere hverdag. Det er the big ones. Præcis. Vi er jo lige om lidt i top 100. Jeg føler, jeg skal have mig sådan en nød her til at holde op til de store her. Bask. Jeg har ikke så meget at sige til de her huske her. Nej, altså... Klassisk. Jeg har jeg sidder bare og nikker i ja, enighed det, her, det. Den her liste. Jeg går nok spændt på 100. Jeg er godt nok spændt på 100. 25. Det er jo lige om lidt. Det er sgu lige her. 123. Den har vi også lavet med et par lige på. Du husker den. Jeg har 25. Oste i mit køleskab. Det er den, der handler om, at man ikke havde særlig meget ost tilbage, eller? Det er det. Det er det. 25 ost er jo ikke så meget for sådan en ost-effektion, som vi har så det er jo lidt... Fordi jeg har godt hørt om, at I lavede den sang. Jeg var bare ikke med den dag. Du var ikke med? Ja, det er da rigtigt nok. Ja, du havde jo... hvad er det nu, du skulle? Jamen, jeg var jo faktisk nede til Wien. Og mødes med manden. Det kommer I til at høre om. Du mener vel ikke manden? Jo. Manden. Det er spændt på at høre. Der kommer en video i fremtiden med. Glæder jeg. Jeg har ikke tænkt glæder mig, jeg ved godt, hvad det er. Det bliver næsten lige så vildt som det her. Wow. Tænk på lør. Interessant valg, altså. Også med den originale. Helt klart. Det er jo ellers de gode øste, der faktisk er her. 111 også. Og det er med god mascarpone. Okay. Ej, lad mig rive jern om bag baggrunden her. Så river man lige den. Det er sjældent, at jeg synes, at de allerbedste øste, det er, når man river. Jamen, det er altså, det. De er lidt mere... Det er jo dem, du spiser bare. Altså, vi har bare altså, en god skive der, ikke? Vi har en skimpeløs i 106. Altså, det er jo spændende at se. Wow. 106. Uha. Lækkert. 105. Ja. Lækkert bord. Jeg føler, det skal være der. Wow. Gedeost igen, der er for ja. 102. Skimmelost igen, det er helt utroligt. Nu føler jeg, at vi er rigtig fedt der. Det var også det mest eksklusive skimmelost. Okay. Hvad tror du, nummer 100 er? Top 100! Jeg håber virkelig, at det bliver en Havarti. For jeg føler, at de ikke blev præsenteret så meget, som de skulle. Men nu må vi se. Hvad føler du? Skal jeg være helt ærlig? Det føler jeg. Der kommer man længst med. Jeg kunne godt tænke mig at se noget fra Riberhus. Fra Riberhus? Mhm. Taget betragtning af deres handlinger det sidste halve år her. Ja, det, selvfølgelig. Altså, det har været helt vildt med dem. Jeg kan ikke helt sige, hvad det skulle være fra dem, men... Lad os se. Nej, det er spændende. Ah, okay, simpelthen. Tæt på, det er også top 100.
det er måske lige 90. Ja. Det kan godt være, det måske også bare for internationalt. Det kan godt være. Det kan godt være, de tager de små lokale. Ja. Altså, der var jo den danske. Svend Olof, der. Ja, det er rigtigt. Det er da også det med internationalt. Jeg føler, det bliver spredt lige. Ja, men det er jo stadig... Det er også bare måske... Hvis man tænker på dansk ost, ja, så er det den, man tænker. Det er det da, selvfølgelig. Jeg kan bare godt tænke mig at se de underdogs, du ved, af ost. Okay. Okay. Lækker. Ej, det er også formerne. Ja, altså, en dejlig curvy ost. Man kan rigtig gribe fat. Det... Oh. Ej, så det er næsten som om den rullede væk der også. Okay. Interessant, hva'? Det vil jeg sige. Jeg er helt målløs over. Ja, det er... Au. Det er jo... De kunne alle sammen være det bedste for mig indtil videre. Det er en klassiker, det her. Ej, det her, det er jo... Den spillede de jo også til, hvad var det, på Osterkoncerten i, hvad var det, 2018. Ja? Ja, ja, det var midsommer 2018. Men der kom de jo også og spillede. Lige præcis, altså, lige præcis. Men det var jo også fordi, at de spurgte jo faktisk os, altså ikke os her, men altså, du ved, Osterkoncerten her, om de kunne få lov til at spille til Osterkoncerten. Det er det. Fordi de havde set de tidligere top 500 oste. Det er det. Og på den måde blev introduceret til verden af ost. Altså endnu bedre her. De giver jo også nogle shoutouts til Øst. Det gør de jo. Det er det. Det gør de jo. Ja, har du set deres Twitter for nylig? Ja, de har jo den der på deres coverbilleder. Ja, det er fantastisk. De har også den der sang, hvor de siger sådan, I like you, but you're not good at that. Den er faktisk, den er klog. Den er bedre. Okay. Måske mere 90'erne, det der. Ja, det går godt. Fint. Okay. Altså det er jo her gameface, de helt seriøse anmeldere, kan man sige. Det er ikke det. Der er jo næsten mere pølse på det her billede her, faktisk. Wow. Spændende farve for en skimmelost. Det er sådan det sætter altid pris på. En skimmelost. Farve der, ja. Og godt kantet der også. Lille lækker bisk der. Og det var sådan en fat, der lå der. Ja, det er jo. Det er det. Jeg håber, han bliver betalt. Og ikke på noget. Nummer 69 her. Ja, den, det, man kan godt se motivet. Den er lidt fræk, den der. Okay. Ja, okay. Ja, så også lige tilbage til normalen her. 67. Meget minimalistisk. Rigtig minimalistisk hos. Men det var også noget... Så har den også lidt sådan en uvis skæde. Man ved ikke lige, hvad der sker med østen. Nej. Man ikke ser så meget. Det er jo sådan næsten en cinematisk oplevelse, det her. Det her, de her ostebilleder, det er næsten vildere. Ja, nu er vi jo så også vant til alle oste på jorden, ikke? Men det er jo alligevel flot. Det her. Og også med frugterne i sådan en baggrund ude lidt. Selvfølgelig give forgrunden til osten der også. Det er op der også, og der er gode skilte også til. Okay. Jeg kan godt lide, hvordan de har lavet dem. Sådan lidt uld og sådan en halv ost på hver. Det er som om, der er sådan lidt historie. Ja, det er det. Det er fantastisk. Okay. Cheese. Det er jo meget amerikansk ost. Ja. Spændende, at USA er så højt op. Ja, det. Ja, og det er også min yndlingssang, det her. Ja, den er så god. Det er... Mig og Connie, vi blev gift til den. Jo, ja. Ja, okay. Altså, hun havde jo sådan, ligesom du ved, pigerne har normalt en blomster i hovedet og sådan noget, ja. Så havde de ost, og der blev også noget ris, så smed vi med revet mozzarella. Det var så fedt. Ej. Det var så fedt. Det var jo også lidt varmt, for ja, osten smeltede ned. Så kunne man jo... Så kunne man lige pelse af. Men det duftede så godt. Alt duftede så godt den dag. Altså, det var vanvittigt. Ja. Ej, det er jo også med de der, der kører op i toppen der af ostehøvlen. De er jo også ret fede. Det er en vintage. Det er jo top 50, den der. Ja.
Men hvad for en af dem? Altså, det er jo faktisk to forskellige, for det er jo den forældede, ja, det er den ældede version, det der. Lige præcis. Så er der 45'eren. Ja. Det må være dem, som der er i forgrunden, tror du ikke? Ja, det tror jeg, fordi de ældede er lidt, de er lidt lavere på listen. Det er lidt højere op, faktisk. Det er ikke lavere. Giv mig ost, er ikke den der, der kommer af. Giv mig ost i dag. Det er bare ost i dag. Ja. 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 Okay. Ja. Også spændende. Jeg tror, at nogen vil faktisk rangere den højere. Okay. Det er en meget god placering virkelig i midten. Jamen, det er jo næsten umuligt faktisk i virkeligheden at dømme de her fra hinanden. Ja, det er det. Altså, fra 40 til 39, lad os se. Det er jo som at vælge mellem sine børn. Det ikke? Ej, nu synes jeg selv, at Christian er bedre end den tydelige. Det klipper vi lige fra. Det tager vi lige fra. Nej, jeg elsker begge lige meget. Ja, men det ja. Jeg elsker dem også lige meget. Det er jo sådan guldbar sat op der. Nu har det faktisk... Okay. Canada. Nu er der nede med guldbar, så har det jo faktisk en bank i Italien, hvor det kan betale med øste. Er det rigtigt? Ja, jeg har faktisk overvejet at flytte derned, fordi huspriserne er ret billige lige nu. Jeg har hørt, at der kommer en vandingskris i Danmark, og det har jeg ikke lyst til. Nej. Så hellere have ost. Jeg har jo fem kæmpe altså parmesanoste. Mm. Det står nede i kælderen, der er lavet. Det har en værdi, kan man sige. Det er faktisk top 30, det er spændende. Okay. 20. Jeg sidder og krummer tæer lige nu, og det er nervepigerne. 27. Klassiker. Det er virkelig... Yes, der var den. Der var den. Ja, vi sad jo og talte om, du ved, før vi kom på listen her. Okay. Den smelter jo, altså, men kanten stadig fast. Den er virkelig god. Okay, er det sådan lidt en primadonna der? Ja. Okay. Splittet op, som en gammel græsk eller andet statue, du ved. Og stadig på resten, frisk bagt, det er det lokale, top 20. Okay. Nu bliver det seriøst. Jeg tager hatten af for de her. 19. Stærkt. Wow. 18. Prøv lige at se der. Det er også på tide, jeg føler, at vi får nogle flere skiveost, der er repræsenteret i det her. Ja, det er det. Jeg føler, at det for det meste har været... Skiveost har sin plads. Det er det. Det har været jul, og så har det været virkelig faste ost. Du vil jo ikke have brød i skiver, uden ost i skiver. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Wow. Nej. Number 15 her. Hoho. Okay, gedeost i top 14. Chanel, det er jo for damerne. Det er jo det. Som, ja. Jeg har min kone også malket flere geder. Vi har hjemmebagt, altså hjemmebagt. Man kan jo ikke have en kvinde, der ikke. Nej, præcis. Altså, fuck gedeost, du ved. Jeg blev skilt med sidst, hun gad ikke. Det forstår jeg også godt. Det er også derfor, jeg ikke kan lide suge. Nej. Top 10. Så tæller vi ned her. Stærkt ud. Bogstaveligt talt stærkt, det er jo en spicy ost, kan man sige. Okay. Chocolate stout? Jeg tør næsten ikke sige, hvad der er top 5 nu efterhånden, ja. Ja, okay. Gorgonzola. Gorgonzola. Kan jeg ikke lade være med at sætte den med. Gorgonzola. Face Rock. Wow. Face Rock. Facebook fik jeg faktisk deres navn for dem. Vidste du godt det? Lige præcis. Yes. Cheddar på top 5. Forståeligt. Nummer 4. Skimmelost på top 4. Det kan jeg lige. Det er jeg glad for. Nummer
3. Okay. Og så ligger en top 3. Nummer 2. Ja, sådan, mand. Det kan vi godt lige se. Men jeg, og jeg, det er jo... Jeg føler, vi er nødt til applaus her. Hvad tror vi det sidste er? Hvad tror vi etteren er? Hvad er den bedste ost i verden? Ifølge ostekomiteen. Jeg tør ikke sige noget specifikt. Men hvis jeg skal komme med det, som der gør en ost ja. Til den bedste ost ja. På jorden. Det skal være noget, som er småt. Ja. Som man kan tage en bid af. Præcis. Og så få hele oplevelsen af ostens spektrum. Det vil jeg også give dig mening om. Ja, det vil jeg ikke have ret i. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har det som om, at det bliver... jeg har det som om, at det går lidt imod det, hvad den siger. At det bliver et stort jul, det her. Fordi at, tror du? Virkelig? Jeg føler, det er sådan, at de repræsenterer de flotteste oste. Men jeg håber lidt, at det bliver en... jeg håber lidt, det bliver en Gouda. Jeg ved ikke hvorfor. Det er en personlig favorit af min egen. Hvis det bliver en Gouda, så er jeg også helt okay. Men... Det er jo det. Jeg stemmer jo også på Gouda-partiet. Ja, ikke for at nævne politik, men altså det, ja, i osteverden, så ja, har vi jo ja, forskellige ja, grupper. Kloge mennesker stemmer på Gouda-partiet. Præcis. Ja. Skal vi se, hvad det er? Skal vi se det alle sammen? Nummer 1. Bedste ost i verden! Ja, jeg vidste det. Det var det. Det var Kevin Jule. Thank for looking. Jamen. Tak for at se, står der. Ja, det er det. Og tusind tak til Ostepartiet, eller ikke Ostekomiteen, undskyld, for at have sammensat den her liste. Fantastisk. Sikke en video. Det... Sikke en video. Wow. Fantastisk. Hvad er det her? Top 100? Okay. Ah, så... Jeg husk at tage tid til. Nå. Anyways. Ja. Folkens. Tusind tak, fordi I gad at se den her video sammen med os. Det har været en oplevelse. Fantastisk. Det har været en forlystelse op og ned. Jeg sad op, og vi har grædet ved nogle oste, altså det har været svært at sige ved top 500, der er jo selvfølgelig smagsag, men... Det. Jeg føler, jeg er meget enig i listen. Ja. Selvfølgelig var der et par, der godt kunne lige have rykket lidt op, lidt ned. Undskyld. Ja, ej, jeg har virkelig holdt den inde. Det er simpelthen også spændende. Ja, det var for tidligere dag, den der. Den dufter også af osten der. Ja, det er sådan en blåskimmel. Ja. Den har lidt den der, den er fra, hvad er det, Sydfrankrig. Ja. Ved du hvad? Jeg tænker, at vi er færdige her, og så... Ja. Det husk at subscribe. Ja, like og subscribe. Kommenter jeres yndlingsost. Det er meget vigtigt. Ja, jeres yndlingsost. Er I enige med listen? Eventuelt post jeres egen top 500 liste nede i kommentarerne. Det føler jeg også. Yes. Adios. Eller som man siger, cheese jer later.